Hvad så der? Det er nu vi her, og jeg er klar med noget mere Lucky Island. Det er faktisk noget tid siden, I spillede det. Jeg tror, sidste gang, vi spillede det, var med Kova, hvor at jeg opdagede en meget spændende ting, der er blevet lavet i Minecraft. Det synes jeg meget underligt, men jeg fandt ud af det på en lidt speciel måde, så vær sikker på, at I tjekker den video ud, hvis I ikke allerede har gjort det. Men gør det selvfølgelig først, når den her video er slut. Så hvis I har lyst til at se noget mere, så er der i hvert fald en video der til jer, som er interesseret. Hvis I ikke allerede har set den, forhåbentlig har I alle sammen set den, alle dem der ser med her. Det vil jeg være glad for selvfølgelig. Men i dag, der har jeg ikke rigtig noget sådan for, hvis man kan sige det sådan. Jeg har ikke rigtig noget, jeg ligesom skal gøre. Ingen udfordringer, ingenting faktisk. Det eneste vi skal, det er bare at vinde. Og vi skal hygge, og vi skal have det sjovt, og vi skal underholde. Og det håber jeg, at jeg gør. Og hvis I føler, at jeg gør det, så sig, hvor godt jeg gør det. Smid et like. Det vil sige, at jeg gør det godt. Smid et like. Og subscribe, selvfølgelig. Alle sammen. Det kunne være fedt. Men lad os komme hurtigt ind til midten og få alle de lucky blocks derinde. Jeg tænker, at jeg laver et sådan en her. Hvad hedder sådan en? Det hedder chestplate, fordi vi selvfølgelig allerede har et svær. Så vi skal bare nogle blocks faktisk. Det er sådan set det. Og så kunne jeg godt tænke mig den her Endermans kiste her. Jeg tænker, sætte den på ild først. Og så begynde at slå den. Det burde nok være det mest effektive. Eller det burde ikke være det mest effektive. Nej, lad være. Du falder ikke ned og dør, vel? Please. Seriøst? Den kommer sikkert tilbage og dræber os på et tidspunkt. Ej, men jeg ville jo gerne have haft en kiste der. Det kunne også være fedt, hvis man kunne få enderpearls af de der enderman der. Det kan man ikke. Ikke i Lucky Island. Jeg har i hvert fald aldrig nogensinde prøvet det. Og jeg vil sige, det er sådan... Jeg ved, drop raten er rimelig stor for enderpearls på en enderman i survival. Så jeg tænker, at det er ret urealistisk, at jeg bare skulle have været mega uheldig. Så jeg tænker umiddelbart, at det kan ikke ske i det her. Det kan ikke ske. Man kan simpelthen ikke få enderpearls af endermans. Måske i kisterne. Det har jeg så heller aldrig prøvet. Det tror jeg heller ikke man kan. Jeg ved ikke hvad der er man... Hvad har I prøvet at få i de her kister? Har I prøvet at få et diamond sværd? Det tror jeg aldrig jeg har prøvet. Ikke diamond sværd, tror jeg. Et iron sværd er det bedste jeg har fået. Og muligvis nogle diamond bukser har jeg måske fået. Eller jeg er lidt i tvivl om man kan få diamonds ting. Men man kan i hvert fald få okay gear, vil jeg sige. Ham derovre han har i hvert fald lige taget speed på. Og ham der han er forsvunden. Han er i hvert fald, han er smuttet, det er helt sikkert. Og ham der, han har altså en bue. Så lad os lige, lad os lige komme væk herfra. Halløj. Sådan der. Og lad os få taget alt det her herinde. Og så bagefter få taget de her. En hurtig potion. Vi har også lige en pickaxe, så det er rigtig dejligt. Det er fedt. Så kan vi altså lige få lavet noget bedre gear. Det tænker jeg vil være en rigtig god idé. At lave så hurtigt som muligt. Eller snarest. Der er i hvert fald en, der hoppede ned der. Døde vedkommende. Ja, yep. Hit it. Nå, lad os få taget alle de her diamonds til at få lavet en hjelm. For jeg mener, at det er 5, der er herinde. Som jeg lige husker, det er jo et af mine yndlingsmaps. Som de fleste af jer muligvis er klar over. Så det er fedt. Det her og ruins, det er nok mine to yndlings egentlig. Så det er altså det der. Der er 6 simpelthen, okay. Jamen, nej, jeg havde en i forvejen. Ah, det er derfor. Perfekt, super. Jamen, så laver vi da bare bukser og nogle sko. Er det rigtigt, det her? Er det vi skal lave? Det tænker jeg, det er. Hvad har vi her? En slime wand? Den vil vi egentlig gerne have her. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør vi bare. Godt nok. Der er en derovre. Lad os skynde os at hoppe herover. Gør sådan der. Wow. Det var ikke så godt. Til gengæld kan jeg nå at spise her. Og ham der, han kan da nå at dø i hvert fald. De skal da have lov til det der, det skal de da. Og ham der, han står så og slår sig mod slimes og alt muligt fisk, tror jeg. Tænker jeg. Okay, men jeg magter ikke. Okay, ham der han døde der, fint. Så dør ham her også nu, eller hvad? Eller hvad? Jeg spiser bare lidt senere end ham, det er lidt noget skidt. Jeg bliver nødt til at lave nødsituationen. Jo, han faldt ud. Jeg troede, han hang der. Nå, det var altså en nødsituation. Jeg lige blev nødt til at kaste den. Den ville jeg gerne have gemt til et andet tidspunkt, men det kunne jeg altså ikke. Han faldt ned. Det var hurtig potion, der lige kom på spil der. Vi får en Ulfi. Og jeg har ikke nogen makker i dag. Men hvad skal min makker hedde? Han skal hedde... jeg har et godt navn til min makker. Han skal hedde... han skal hedde Avok. Avok? Det er Kova bagfra, så han er med os i dag alligevel, også selvom at han ikke er her. Avok, velkommen til. Velkommen til. Hvis vi får en hund med, så kalder jeg den et eller andet navn bagfra, som en jeg spiller med. Det må være
Jeg ved ikke. Det finder vi ud af til den tid. Det finder vi ud af til den tid, hvem det skal være, der skal have lov, der skal have æren af at, være min lille medhjælper. Vi skal altså lige have enchantet det, jeg giver her. Jeg tænker, det vil være en rigtig, rigtig, rigtig fornuftig idé, en god tanke. Og hvor meget mere kan vi gøre? Vi kan gøre det hele, du. Og vi får protection på det hele, og vi får sharpness på vores svær. Prøv at det her, det kunne ikke være bedre. Kunne det være bedre? Jeg tror det ikke. Jeg tror det umiddelbart ikke. Og det er et helt frisk svær. Og de der, de der godt nok irriterende. De kan ikke gøre så meget, de der små der, de er bare irriterende. Kan vi få et level mere? Fordi så, jeg kunne godt tænke mig at få knockback på mit svær. Det vil faktisk ikke være dumt. Det vil ikke være det dummeste at få. Invisibility wand, det er til gengæld ikke noget, jeg har lyst til at have. Nå. Ved I hvad, skal vi så lige få det til at sige kaboom? Er det det, vi gør? Oh, der er en lockyblock her. Lad os sætte den også. Let's go. Lad os få en masse blocks. Det er ikke dumt. Det er ikke det dummeste, vi kan have. En masse blocks er ikke dumt. Og så tænker jeg bare, at vi siger, at få det til at sige kaboom. Sådan der. Vi kan lige komme herover. Lad os spise noget cake. Sådan der. Kaster en slime. Den rammer ham. Han bliver ramt. Kan slime dræbe? Ja, slime kan godt dræbe, det ved jeg godt. Men kan den dræbe ham? Det er spørgsmålet. Halløj, mate. Lige med at være sådan der. Don't be that guy. Ikke være den type der. Og han spiser også nu. Perfekt. Jamen, så har jeg vundet. Han skulle have slået igennem der før. Det var rigtig, faktisk rigtig skidt spillet af mig det her. Nå, det var den sidste. Var det det? Ja, det var det jo så. Men det var jeg ikke klar over. Nå, GG. Jamen, første spil er vundet. Det bliver, det bliver næste spil. Også forhåbentlig. Forhåbentlig gør det det. Og lad os se, om vi kan finde et interessant map. Hvad har vi her? At finde... jeg vil gerne have været inde i den der. Vi tager village. Så er vi altså i gang med village-mappet. Jeg ved ikke lige... Jeg glemte helt at snakke. Det sker ikke så tit. Jeg synes ellers, at jeg snakker rigtig meget, så det er ikke så tit. Nej, slime! Du skal ikke hoppe ind mod mig, din tosse. Dumme slime. Dumme slime. Det kan vi ikke bruge til så meget. Ved I hvad, til gengæld, så kan vi bruge den her på 2 til noget. Kan vi ikke det? Tænker vi kan. Sådan der. Den kan godt gøre ondt på ham der. Det gjorde den også. Holy macaroni. Han fik nok så en lille bit af chok. Forhåbentlig, hvis han ikke har noget mad, og han allerede har mistet noget mad, kan det være, vi kan få... vent. Ham der. Vi skal lige tage nogle af dem, der er ved at dø. Skal vi lige gå op her, bare lige for at sikre os, at vi får dem, vi gerne vil have. Okay, der er ikke nogen her, jeg gerne vil have. Ikke nogen, jeg gerne vil have. Alle sammen er lort. Okay, jeg kan ikke engang bruge mine emeralds til noget. What? The actual? Vent, vi tager lige den sidste lucky block. Man tager altid alle lucky blocks, inden man laver ting ud af sin diamond block. Jeg tænker i hvert fald, det er den bedste idé. Fordi det kan være, at man får noget vanvittigt. Det kan være, at man får et svært, så kan man lave et chestplate i stedet. Det gjorde vi ikke. Det fik vi ikke, så det kan vi ikke. Okay. Men vi kan heller ikke så meget andet her. Er det vi skal tage? Eller det er også en slap? Nej, det er en block. Perfekt, vi tager dem her. Ikke hvad? Vi klarer den nok. Sådan der. Jeg kunne høre, der er nogen, der er fight over ved siden af mig. De skal ikke herover endnu. Det skal de stadig ikke. Jeg skal lige hurtigt have lavet noget mad. Ved I hvad? Ja, vi har mad. Vi har en hay bale. You're a rockstar. Den tror jeg, jeg har brugt før. Lad os lige få dræbt den her. Den er da godt nok irriterende at høre på. Og der er også. Og så får vi en masse levels her. Og var der en anden? Var der en på vej herover? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke, om jeg skal gå over til ham der. Jeg har i hvert fald gjort sådan, så der er rimelig god udsigt til ham. Det er jo altid lækkert. Men jeg ved ikke, om vi skal gå over til ham, eller om vi lige skal gøre noget. Jeg tror faktisk, vi gør noget andet. Jeg tror, vi går over til ham på den anden side, fordi han har lootet fra 2 personer. Så hvis vi kan få det, han har, så vil det jo være rigtig godt. Det vil være rigtig, rigtig, rigtig fint. Jeg tænker måske, at det kan være en rigtig god idé at gøre. Kan vi komme derover? Kan vi godt? Har han set os? Han har ikke set os. Sådan der, please. Jeg skal bare ikke dø. Det vil jeg simpelthen ikke magt. Nej. Ikke hoppe i void. Perfekt timing. Jeg får mange af hans ting. Perfekt. Okay. Super. Vi klarer den. Det var på et hængende hårdt, vi fik hans ting, men vi fik dem. Og det er det vigtigste. Det er helt klart det vigtigste her. Og ham derovre, faldt han lige ned. Wow, han faldt ned. Okay. Hvis det er på den måde. Hvad er det ham der laver? Okay, han har en hund. Forhåbentlig har han ikke noget at kaste med. Han faldt også ned. Hvorfor faldt han ned? Skubbede hans hund ham ud? Det er sket før på det map.
at der er en hund, der har dræbt sin ejer. Det er set. Okay, der var en, der skød en pil. Jeg tror, det var efter mig. Jeg blev ikke ramt, så det var heldigt nok. Det er heldigt nok. Okay, ellers havde jeg ikke været her. Det tror jeg, vi alle sammen kan blive enige om. Den havde jeg nok ikke overlevet. Lad os lige få taget noget bedre mad herned. Så lad os få gjort sådan her. Den der hund der, den har bare sat sig. Den magter ikke mere. Den magter ikke mere. Hans ejer er væk. Gone. Så må vi bare sætte os ned. Okay, der er 5 tilbage. Jeg ved ikke, om jeg skal... Jeg vil gerne have lavet et enchantment table. Okay, wow. Det larmer sygt meget lige der. Jeg vil gerne have lavet et crafting table. Men jeg har ikke rigtig... Hvad laver den der? Jeg troede... Hvorfor trackede den mig ikke til at starte med? Det gør mig altså lidt urolig. Så ved jeg jo ikke. Så kan alt jo ske. Hvis zombierne de ikke er efter mig mere, så kan alt jo ske. Der er en derovre. Ham kan vi lige prøve. Vi har sådan her. Vi har en booty boo. Jeg skal gøre noget med den. Og hvorfor? Armorstanden, den reddede ham. Nej. Han var blevet skubbet ud over kanten så meget, mand. Gik han næsten ind i den der? Det tror jeg, han gjorde. Han har ryggen til. Nu skal jeg da ramme. Okay, det gør jeg ikke. Jeg lader være. Jeg graver mig ned. Jeg graver ned. Okay, vi laver et crafting tables. Vi laver lige en enkelt dingle af dem. Og det gør vi altså ret enkelt. Og så skal vi have lavet noget ud af alt det der iron. Og det gør vi altså sådan her. Ja tak, vi har lige præcis nok til det, vi havde brug for. Vi havde også chainmail sko, hvis det endelig skulle gå galt. Men det gjorde det heldigvis ikke. Der er ingen grund til, at det gik galt. Vi kunne bare have brugt noget af det her. Det er perfekt. Jamen, jeg tænker bare, at jeg lægger noget af alt det skitter bag, jeg har her ned i. Som jeg ikke rigtig får brug for. Det kunne være, at jeg fik nogle andre villagers på et tidspunkt. Så kunne det godt være, at jeg skulle bruge dem alligevel. Og en kospawn, det har jeg heller ikke rigtig nogen intention om at bruge nogensinde. Så tænker jeg også, at vi lægger dem ned. Og har vi ellers, og det behøver vi heller ikke. Vi kunne faktisk godt bruge den der måske. Var det det? Tror jeg det var. Men vi skal ikke... vi skal ikke have alt det her. En diamond kan vi også godt lægge ned, det behøver vi ikke rigtig noget af. Og hvor er vores brød? Bruten. Den er her. Sådan der. Og hvor er ham den sidste? Han er helt derovre, tror jeg. Ellers så ser jeg syne. Det tror jeg dog ikke, jeg gør. Jeg er skør, men så skør tror jeg heller ikke, jeg er. Tror, at det er ham herovre. Er det ham? Det er ham. Han har ikke noget gear. Han har intet gear. Det ved jeg. Jeg kunne bare skyde ham ned nu, hvis det var det, jeg ville. Men det ved jeg ikke. Jeg vil gerne lege lidt. Vi vil gerne have hervene ice. Okay. Er han bare fuld forvirret ham her? Det tror jeg han er. Kaster den foran ham, så han bliver nødt til at vende om. Eller løb ind i den. Okay. Han gør det godt ham her. Han gør det sindssygt. Hi mate. Nej. Det var næsten for nuttet det der. Det var sådan helt... Han havde ingenting, mand. Han havde et svær, og han skadede mig nærmest ikke et eneste hjerte. Nå. Okay, det var 2 forholdsvis easy peasy spil. Lad os se, om vi kan få noget udfordring i det næste spil. Lad os håbe. Jeg ved ikke, om det bliver det sidste, men det bliver i hvert fald næste spil. Næste spil. Haha. Vi prøver at lade være med at lave et cut her. Dårlig punt. Jeg kunne faktisk rigtig godt tænke mig lige at snakke om en ting. Og det er min tredje kanal. Hvis I savner lidt at se at spille golf og sådan noget. Der kommer også noget curfew ud snart. Og muligvis noget Shell Shock Live. Og hvad vi ellers har spillet. Andre ting og sager som andre random spil. Som ikke er FIFA eller Minecraft. Så kan I altså tjekke den kanal ud. Der er et link til sidste videoen. Så den kan I jo passe at tjekke ud efter den her video. Ellers kan I tjekke den video ud med Kova, hvor jeg opdager en ny ting i Minecraft. Det er selvfølgelig også spændende nok. Men hvis I godt kunne tænke jer at se nogle golfvideoer, hvor vi bare sidder og snakker lort. Vi sidder bare og fyrer en masse skrald af. Jeg synes i hvert fald det er meget underholdende at spille. Jeg tror også det er, jeg håber det er underholdende at se på. Så hvis I er til den slags, til de golfvideoer der engang blev lagt op her på kanalen, som K var også smidt op på sin kanal, jamen så gå derind og se dem, fordi at der ligger nogle nye ud sådan rimelig ofte, vil jeg mene. Så som sagt, gå derind og tjek den ud. Vi er efterhånden ved at være 3.000 mennesker. Det er jo ganske udmærket. Forholdsvis
okay visninger i forhold til, at der er 3.000, så jeg tænker, at det kan vi godt lige booste lidt. Og som sagt, så prøver jeg altså at lægge ud så ofte som muligt, og det bliver vel det et par gange om ugen, lægge ud der. Så der kan I altså bare, der kan I gå over, hvis I ikke har fået nok af mig allerede nu ved at se den her video, så kan I gå derover og tjekke flere videoer ud. Jeg er derovre også. Og jeg tænker, at nu når vi har et stensværd, der er nogenlunde sharpness 2, så tror jeg ikke, at vi behøver at lave det sidste der. Men jeg kunne faktisk rigtig godt have tænkt mig, og det er faktisk lidt en fejl. Jeg vil gerne indrømme, jeg kunne godt have tænkt mig, at jeg havde fået den der iron block. Så det skulle jeg skulle måske lave en pickaxe i stedet. Men vi får en lige her, gør vi ikke det? I en af de her to? Nej, det gør vi så i den næste. Ja tak. Pickaxe, bammerling, bammerlum. Nope, heller ikke der. Kan du give os en pickaxe? Du gav os Frosty, det er jo ikke dumt, men det er jo heller ikke godt, kan man sige. Du gav os en explodunde chest. Det kunne godt have været bedre. Okay, Frosty, slap lige af. Vi fik et bedre svær. Det er altid noget. Nej, nu er den sur, er den ikke. Ej. Okay, ved du hvad? Du kan få en stik gris om deroppe, han kan. Men, what the? Brrr. Okay, nej, vi har også enderpearls. Det kunne vi selvfølgelig bruge. Han er ved at dø deroppe. Gider jeg enderpearl op til ham? Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Vi bruger ikke enderpearl på ham der er ved at dø. Vel? Kan vi da lige så godt gøre noget andet. Okay, han er rimelig langsom på buen. Sådan der. Hvad med derover? Er der en derover, som vi kan gå over til? Skyd nu. Det var vist ikke det, du havde lyst til. Du rullede vist bare hen over den, tror jeg. Det kan jeg selvfølgelig ikke vide, om det var. Men Explodunde-dunden. Ikke den der. Den laver du ikke på mig, den der. Jeg har også nogen. Jeg kan også gøre det. Explodunde-dullen. Dø. Okay, det var sådan rimelig ids. Okay, jeg skulle faktisk godt lige tænke, men jeg kunne godt tænke mig den hjelm, der røg ned. Men til gengæld har han en villager herinde. Vilde Gert. Nej. Gert. Du skal ikke dø. Hvor er du løbet hen, mand? Du skal ikke dræbe dine venner. Nå, vi køber bare en masse pil, ved du hvad? Det var faktisk ikke en masse. Men er du den eneste villager tilbage? Men hvad? Der må der være flere. Okay, du kan godt lide det her hus her. Hvad kan vi købe af dig? Nu kan vi købe en bue. Vi kunne først købe en masse pile. Nu kan vi købe en bue. Det er ikke så godt, det trade-off der. Det skal vi ikke noget af. Okay, hvad har vi? Vi har sharpness 3 sværd. Det er perfekt. Det er lige så godt som en diamond sværd. Mener jeg. Vi beholder det i hvert fald. Så må vi se, hvad der sker. Skal vi ind i midten? Jeg tænker, det er en god idé. Jeg tænker også, det er en rigtig god idé, hvis jeg kan få en pickaxe. Som sagt tidligere. En pickaxe, kalder alle vogne. Har vi en pickaxe på lager? Det er noget, jeg kunne få måske. Eventuelt. En eller anden. Giv mig en pickaxe. Nå, vi kan i hvert fald komme herop. Der er en der. Uha. Er vi spottet? Han er i hvert fald all over the place. Okay, jeg er rimelig underarmed her, altså. Okay, og nu er jeg også poisoned. Det er jo perfekt, det her. Men jeg lever da også bare lige ud på kanten. Slimes all around. Jump. Jeg er død. Jeg er kæmpe død. Hvad sker der, mand? Hvorfor blev jeg skubbet ned? Hvad blev jeg skubbet ned af? En slime, eller hvad? Det var en skrætning af en slime, mand. Okay, det var sygt dårligt spillet. Det kan vist ikke blive det, vi slutter af på. Jeg tænker, vi tager et til. Well. Vi er altså på et nyt map her, som hedder Savannah. Det har jeg aldrig nogensinde prøvet før, så det bliver spændende. Så lad os håbe, at vi kommer godt fra start på dette nye map. Vi får i hvert fald nogle enderpearls her, så det er jo rigtig godt. Hvis vi får et svær, så tror jeg bare, at enderpearl over til hinanden. Og så bare dræber dem. Der er ikke så meget der. Der er ikke så meget raflon. Kan vi lige få et svær? Nej, tak. Det skal vi ikke have noget af. Okay, den der enderman der, den vil gerne fronte, kan jeg ligesom fornemme på det hele. Oh no, det vil jeg ikke. Enderman i! Ikke gør noget. Det var for sjov. Man i. Okay. Lad os få lavet et svær. Skal vi lave et svær? Vi bliver nødt til at lave et svær. Vi står fint her. Jeg tror ikke, den kan ramme os her. Kan den det? I don't know. Vi bliver simpelthen nødt til det. Okay, den bliver dræbt, tror jeg. Jeg tror, den bliver dræbt. Lad os prøve at se. Please ikke være slaps. Okay, perfekt. Shit.
Shit. Det er kaos. Kaos. Chaotic. Oh. Okay, jeg dør. Nej, det gør han. Han dør. Og den der, den er ikke efter mig mere. Det var på et hængende hår, det der. Okay. Hvordan vandt jeg den der? Okay, det ved jeg godt. Jeg havde våben, det havde han ikke. Vent. Har jeg bukser? Han havde en diamond block, som han ikke har brugt. Hvad laver han? Hvorfor har han ikke brugt den? Det er lækkert. Jeg klager ikke, men hvorfor har han ikke gjort det? Nå. Okay, den der, den skal lige dø. Sådan der. Nu skal jeg have lavet svær. Det var det, jeg kom fra før. Okay. Sådan der. Bum. Og så laver vi altså lige et svær. Er du sindssygt en kaotisk start på det map? Det er det nye map. Ja, det er simpelthen det, vi har i vente. Okay, den gider slet ikke. Bliv nu sur på mig? Hvad laver du? Hvorfor blev den ikke sur? Den var immun. Den er måske i virkeligheden et menneske. Enderman er måske et menneske. I don't know. Måske ikke. Jeg ved det ikke. Det er i hvert fald helt sikkert. Jeg har ingen idé. Okay, de der to der, de skal lige have lov til at fight død. Men de skal altså have lov til at få nogle venner med på vejen. De står altså og slår dem i stedet for. Og det gjorde altså lige, at ham der, han måske lige fik et ind på den der. Sådan der. Nej, det gjorde han ikke. Han er død. Og ham der, hans ven, som ikke var ven. Men han dør i hvert fald. Okay, nu er der en eller anden, der kaster TNT efter os også. Der vil være en del af partiet. Okay, whoops, halløj, væk med mig. Ja, tak. Okay, vil du være, mate? Hvis du lige gider chill. Gider du lige chill? Hvis jeg bare bliver ved med det her, så burde det være fint nok. En Lincoln. Ej, for satan, mand. Lad mig være. Hele vejen. No. Okay, lad os lige tage den her ned på hotbaren, sådan der. Dø med dig, mate. Jeg har bedre ting end dig. Så du skal lade være, og du kan ikke ramme mig. Tell synlæderne ikke, ja. Kan ham der ramme mig? Det kan han godt. Den sidste mate der tilbage. Vil du gøre sådan her i stedet? Sådan der, det burde være godt nok. Okay, kom så. Dø med dig. Ved du hvad, så gør vi lige noget swips. Sådan der, vi lavede bare lige en enderpearl. Bare lige for at gøre det. Det var verdens hurtigste spil, det der. Det var, jeg kan godt lide det her map. Jeg kan godt lide det. Selvfølgelig, det kan man altid, når man vinder første spil på et nyt map, så bliver man vel glad for det. Men det var ret så hurtigt, det der. Det var rimelig intenst. Men lad os lige se, fordi jeg tænker ikke, at vi kan slutte af på så hurtigt et map. Vi tager en crossroad. Håber måske, at det bliver nok til at være sidste. Det kommer selvfølgelig an på, hvor lang tid det er. Dig, som skriver my birthday. Det vil simpelthen sige, at du er fødselsdag, åbenbart. Jeg ved det ikke. Du kan lyve, du kan også lade være. Forhåbentlig lyver du ikke. Det er noget fis, det skal man lade med mig. Men det vil sige, det var bare, du også med i det andet spil. Og du røg altså rimelig hurtigt ud. Eller måske røg du ikke hurtigt ud. Jeg har faktisk ikke styr på, hvornår du røg ud. Men du vandt i hvert fald ikke, for det gjorde jeg. Men det var altså, der skrev vedkommende præcis det samme. Så jeg tænker måske, at der er en, der er rigtig glad for at have fødselsdag. Jeg ved ikke, hvis vi har et fødselsdagsbarn derude, så tillykke til dig. Også dig, der kommenterer i chatten. Jeg behøver ikke at skrive din fødselsdag, men jeg vil gerne sige tillykke til dig. Hvis du har fødselsdag, så tillykke. Og hvis du ikke har fødselsdag, så tillykke til dig også. Jeg ved godt, jeg lige lavede noget lort der. Men ved I hvad? Det går nok. Der kommer meteorer, så ja, det var derfor, jeg lige gav mig noget bedre armor. Wow. De der meteorer der, ikke? Hvis den rammer mig og rører ud, så bliver jeg meget sur. Okay, det gør den så ikke. Men nu bliver de mega høje, de der meteorer. Og jeg kan stadig ikke huske, hvordan man skruer ned. Jeg har stadig ikke fundet ud af det. Og jeg spurgte sidst, og der var nogen af jer, der skrev det. Og jeg har simpelthen været for dum. Jeg tror jeg kan ikke, ærligt talt, kan jeg ikke huske om jeg kan ikke huske, hvad det var. I skrev det, jeg læste det, jeg tænkte, nå ja, så ved jeg, hvordan jeg skal gøre næste gang. Jeg kan ikke huske, hvordan man gør. Jeg kan stadig ikke huske det. Det er noget skidt. Det er virkelig dårlig stil af mig. Ja. Så hvis I lige vil skrive det igen, så vil det være super. Så vil det være ganske, ganske, ganske fortræffeligt. Jeg vil gerne ind i det her skib her, eller hvad? Filihankat der, et tog måske, det giver mening. Oh, holy macaroni! Okay, hej, sagde jeg til verdenen der. Hvordan slog han så hurtigt, så hårdt, sådan? Ved I hvad, jeg er egentlig glad for at komme væk fra den her meteorregn. Vi tager et spil mere, og så bliver hvor det altså Outsider Sister. Ja. Yeah. Så er jeg altså på det her flotte map Blossom. Og jeg ved ikke, sidste gang vi spillede, hvor det var nat, der tabte vi. Det var lige før, det var ikke så godt. Så lad os håbe, at vi kan gøre det bedre.
Og selvom det er nat, jeg ved godt, det er irriterende at se på, fordi det er ikke så lyst, og YouTube gør det ikke særlig godt med mørke, hvad hedder det, med mørkt, ikke mørkt lys, for det er jo ikke mørkt lys, det er jo bare mørkt. Det kan YouTube altså ikke så godt lide, så de gør det ekstra mørkt. I don't know why, jeg ved ikke hvorfor, men det gør de altså. Og nu skal vi så lige dræbe den zombie der, og der kommer vi så til at bruge nogle pile, som jeg ønsker ikke brugt, men ved I hvad, bliver nok nødt til det, for vi har ikke rigtig noget andet våben. Og jeg glemte at vælge kit, så det er jo super. No kit challenge. Det er det, vi er ude i. Jeg har ikke noget våben. Det er et problem. Det er et kæmpe problem, faktisk. Til gengæld har jeg et våben, men det er jo ikke et våben, jeg kan ligesom bruge på tæt hold. Det kunne altså være rart at have det. Men, ved I hvad, så må vi klare os på anden vis. Og vi har før klaret os uden kit overhovedet. Men jeg tænker, at vi lige går om her, tager den lockerblock der, får et svær. Please, det var ikke et svær. Det var faktisk bare dårlig armor, end det jeg havde i forvejen. Ved I hvad, jeg kunne sætte den der ned. Det kunne man selvfølgelig, det kunne jeg selvfølgelig gøre. Har vi noget, vi har heller ikke vi har absolut ingenting. Kan jeg komme ind i midt på en eller anden fancy måde? Det er lige meget. Jeg glemte det, galente. Okay, 3, 2, 1, asta la pasta. Halløj. Det var rigtig synd for dig, men jeg havde faktisk brug for de ting, du eventuelt havde. Okay, jeg er færdig. Jeg er en færdig mand. Jeg er færdig som popsanger. Jeg er dead og begravet. Så kommer der altså mit ord. Det er ikke så fint. Okay, så gør vi altså sådan her. Stiller vi os bare her. Så står vi bare og afventer situationen. Kan han se os? Kan han finde os? Jeg tror ikke, han ved, hvor vi er. Jeg spiser ikke endnu, fordi så kan han høre mig. Det er ikke meningen. Jeg skal bare stå her og lure den. For jeg har ikke noget svær. Please ikke høre mig. Please. Please, du ved ikke, hvor jeg er. Kom ud og kig, så jeg kan slå dig ud. Det kunne være sindssygt. Jeg er lige lidt herovre. Shit, mand, nu er vandet væk. Vent, hvad? Er han væk? Forsvinder han? Er han gået? Han er gået. Giv mig et svær. Fuck. Okay. Problems. Jeg tror, han ved, jeg er her nu. Jeg tror, han ved, jeg er her. Men han ved nok ikke, hvor. Måske tror han, jeg er oppe i træet. Det er et problem, det her. Kæmpe problem. Nej, hvad? Ja! Ja, tak, hvor er det sindssygt spillet! Et like for den der. Wow! Smid et like for det der spil der. Det var jo, det er jeg meget stolt af. Jeg legede så meget med hans følelser der. Det var jo nærmest synd for ham. Men alligevel var det ikke synd, fordi han prøvede at dræbe os. Altså, han var ikke vores ven jo. Det var han bestemt ikke. Lad os tage den her. Det var rigtig skidt det der. Men forhåbentlig hopper han i fælden. Det gør han ikke. Pis. Og vi er rigtig meget dårligere gear end ham. Så vi skal altså lige håbe på det bedste. Frygt det værste her. Vi stiller os her. Og så skubber vi ham ud over, når han kommer. Prøv bare at spille klogt. Det er en kylling. Shit, man. Kyllingen fik mig. Kyllingen got me. Okay, nu skal vi altså lige... Vi skal få dræbt ham her. Det kan vi ikke. Vi får ikke dræbt ham. Ved I hvad? Jeg er så tilfreds med den måde, jeg spillede den der på. Jeg ved ikke, hvordan jeg klarede det der. Jeg ved ikke, hvordan jeg fik ham. Men muligvis mit vildeste kill nogensinde. Skriv i kommentarerne, hvad I synes. Det var ærgerligt, jeg ikke vandt. Men jeg havde ikke noget svært. Jeg kan ikke bruge øksen. Jeg er så dårlig. Jeg kan ikke timingen med øksen, men jeg kan timingen med sværet. Hvis jeg havde haft det svært, havde jeg nok klaret det bedre. Men ham den sidste, han var så rimelig meget bedre gearet end mig. Men i hvert fald, ind til næste gang, så må jeg have det helt fantastisk. Jeg håber, at I nød videoen. Smid et like, hvis I gjorde. Smid et like, hvis det der kill der, det var ret vildt. Og så ses vi i morgen, samme tid, samme sted. Hej hej. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre.
Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også travlt, hvis du skal nå at klik. Klik nu!